Er du med at filme? Ja, du kommer. AX'en. AX'en, ikke? Ja. Plus BX. Plus Plus C. Er lige 0. Fissemat. Så vil vi lige, hvad skal vi så gøre? Så er vi i gang med 4. A. Ja, så ganger vi med 4. Stå Det er parentes herovre. Nej, gør. Kom jeg lige med der i? Ikke? Jo, præcis. Er ikke med hele parentes? Jo, det er helt korrekt. Og vi skal ikke også gang med det. Jo, gang 4. Det er bare 0. Og skål lige med. Og lige med 0. Williams flotte hoved med i billedet. 4 A. Nej, så regner du det ud. Hvad? Ja, ikke. Nå ja, det er rigtigt. Plus 4 ABX. Plus 4 AB. Plus 4 AC. 4 AC, ikke? Ja, så er der ingen løsning. Godt. Så ved vi, at diskriminanten, så skruer du lige diskriminanten, kig heroppe. Jo, fordi så er det, hvis du trækker diskriminanten. Jeg ved ikke, hvordan man skriver diskriminanten. Hvad skal det? Så skriv D er lige med. Det står der også. Jamen, skriv det hernede, så vi kan se det. Ja, det kan man ikke se her. Skal jeg filme op i hjørnet? Jo. Ja, fint. Ja, så find det op. Godt, og så find den tilbage. Fordi så trækker du nemlig det her fra på begge sider. Så skriv det der til, det lægger du til herovre. Ja, okay, så jeg skriver her. Det hele igen, og så bare skriv med det der oven. 4 AB. Og så plus B er det. Minus 4 AC. Er lige med D. Godt. Og så regner vi det ud. Fordi så den her udligner med den her, så det skræder du over. Og så skruer du det hele igen. Og så skriver vi igen. Og så er 4 A, B, plus B er det. og så er Er lige med D. Så det er, du skal sætte i kvadratsætning nu. Ja, så skal vi sætte det i kvadratsætning. Og det gjorde vi. Det gør vi. 4 AX. Nej, vi skal 2 AX plus B. 2 AX. 2 AX. Plus B. Parentes anden. Er lige med D. Er lige med D. Ikke? Jo. Og så vil vi gerne have den til at være uden i anden. Så der skruer du 2 AX plus B er lige med kvadratrod D. Var det ikke sådan, det var? Jo, det var. Var det ikke Plus minus. Ja. kvadratrod D? Ej, det er en flot kvadrat ud. Så går vi bare herop, så du ikke skal gå helt herned. Og så der kan vi så bare skrive sådan her, ikke? At det var lige med... Var det ikke lige med, hvor den der, det var... Nå, det mener du, det er lige med. Altså er x lige med. X er lige minus b. Den der skal derover. Ja, men det er også det, jeg er i gang med at sige. X bliver så minus b plus minus kvadratrod d divideret med 2a. Nå ja, så det gør vi sådan her, så skriver vi... X er lige. Nej, skal vi lige skrive 2A, ikke? Jo, det må du gerne. 2AX. 2A. 2AX. X. Ja, det jeg skal skrive lige bagefter. Er lige med. Og så minus B. Ikke? Ja. Plus minus kvadratrod D. Ikke? Jo. Divideret med. Og så dividerer vi med 2A. Nej. Jo, vi gør. Nå, det er fordi, jeg glemte, at jeg ikke ser. Du er ikke og så herovre dividerer med... Og så skriver jeg lige med x. Lige med X. Sådan. Og så kan vi ikke komme længere. Jo. Så kan vi også vise, at vi trækker det her stykke ind under diskriminanten. Ja, og hvad skal vi gøre det igen? Ja, så bare se, hvor de visker dig. Bare så ser de, der visker det ud og skriver noget andet. Altså, så jeg udfylder bare, hvor der står det der. Nej, hvad med at filme heroppe, og så filmer du hernede, hvor han er i gang med at skrive det ind. Så jeg visker det her ud. Nej, det er rigtigt nok. Gutter, nu skal I lige tage sammen. Hvad skal I filme? Den der. Men nu tror jeg Det nok. her, Erik. Ja, så træk den herned nu, så skriver du den der. Så skriver jeg den der. Så træk den ned nu, hvor B du i anden. Minus 4 AC. Ikke? Yes, og det er x. Og det er lige med. Så det andet var også rigtigt. Det var bare lige for at vise, at hvad det er. Startet. Så bliver det ikke så bra. Du skal uploade den. Og fjerne stemmerne. Hey! Hallo også. Hallo ikke. Hej. Er I færdige? Det er lige der så meget idiot på det her point.